på Lovking Simmen, da vi boede med i forvejen, badet og rundt om musikken. Vi er på Lovking Simmen. Vi rejser på Lovking og Simmen, og vi tager op til teamkoncerter og alt muligt. På Lovking Simmen får man den. På Lovking Simmen skal man være selvskatoriserende. På Lovking Simmen har man medbestemmelse. Samler du en spændende udfordring hver dag, så kom til Lovking Entertainment. Lovking Entertainment er det fedeste sted, hvis man godt vil arbejde med musik. Hvis man har drømme hernede, så prøver vi så vidt som muligt på at få det til at gå i opfyldelse. Er Lovking Entertainment noget for dig? Og er du fra en omegnskommune til København? Så skriv til os her.